Jeg vil hæve min kone. Har du slået nogen ihjel før? Så lad os bare være stille i den toller. Hvad det sker for? Ja, det er jo fordi han... I psykolog, ikke? Det må man sige, det er. Færdig. Anden klasse. Du får ikke din kone tilbage ved at gøre det. Jeg stopper bilen, når jeg brækker din næse. Jeg lover dig. Skal vi nu ikke bare få det her overstået som team, så vi kan komme hjem og få banankage? Præcis. Jeg siger bare, hun er død, og hun kommer ikke igen.